Kære alle sammen, først og fremmest en kæmpe stor tak til vores kandidater. Vores kandidater har ført en stærk og ikke mindst saglig kampagne. I har været rundt i hele landet. I har været flittige. Vi er stolte af vores socialdemokratiske kandidater. Kære DSU'ere, godt. Uden jer, så ville vores valgkamp slet ikke være den samme. Det er altid jer, der går den sidste meter. Det er jer, der tager den sidste time. Det er jer, der har det sidste overskud. Og så er jeg også lidt bedre til at kravle op i lygtepælene, når de gamle ikke kan følge med. Danmarks socialdemokratiske ungdom, I er bare de bedste. Tak for indsatsen til Danmarks dygtigste unge. Men en særlig tak skal selvfølgelig gå til vores spidskandidat Jeppe Kofod, der bare har knoklet derudad. Tak skal du have, Jeppe. Det har ganske enkelt været en fornøjelse at føre valgkamp sammen med dig. Du ved, hvad du taler om. Du ved, hvad du vil. Du har i mange år været Bornholms stærke stemme her i Folketinget. Og jeg er ikke sekund i tvivl om, at du om ganske kort tid bliver Danmarks stærkeste stemme i Europaparlamentet. Vi ser os om, så er der simpelthen en direkte flyforbindelse fra Rønne til Bruxelles. Det ordner Jeppe. Kære Jeppe, tillykke. Aftens resultat er ikke helt talt op endnu, men jeg tror godt, jeg tør sige, at vi er gået lidt tilbage, og stemmerne er fordelt på sådan en måde, at vi mister et mandat. Det er vi selvfølgelig ærgerlige over. For hver eneste socialdemokrat i Europaparlamentet gør en forskel. Men på en aften som i aften, skal vi også huske at sige tillykke til hinanden på tværs af partiskel. Tillykke til vores venner og regeringspartnere hos de radikale, som det ser ud til, igen bliver repræsenteret i Europaparlamentet. Tillykke til SF. Der har været meget modvind på jeres cykelsti. Men SF, kære SF'er, I er kommet stærkt tilbage. Og tillykke til Dansk Folkeparti. De har fået et flot valg. Men med mange stemmer kommer også et stort ansvar. Og nu bliver det spændende at se, om Dansk Folkeparti vil bruge sine mandater til at styrke kampen mod social dumping, eller om man vil fortsætte med at sige en ting og gøre noget andet.
Dansk Folkeparti. Vi holder øje med jer. De seneste måneder er der fremført mange påstande om, at det europæiske samarbejde er en trussel for vores selvbestemmelse. Men det er forkert. Vi har brug for et Europa, som skaber arbejdspladser og som står vagt om demokrati og fred. Og derfor er jeg også glad for, at danskerne så klart har stemt ja til en fælles patentdomstol. De saglige argumenter, de vandt over Dansk Folkepartis skræmmekampagne. Og vi ved jo godt alle sammen, at det er ikke så let at vinde en folkeafstemning om noget, der har med Europa at gøre. Men ved I hvad, venner? Det har vi gjort i aften. Og derfor vil jeg også gerne som statsminister sige tak til alle de mange virksomheder og lønmodtagere og andre gode kræfter, som har sat dagligdagens uenigheder til side for i fællesskab at argumentere for, at det skal være lettere for danske virksomheder at sikre deres gode idéer. Den indsats skal vi takke for. Det handler dybest set om arbejdspladser her i Danmark. Undervejs her i valgkampen har vi talt meget om, hvordan vi sikrer vores velfærd her i Danmark. Og det kan jeg godt forstå. Ja, og her er det altså statsminister Helle Thorning-Schmidt, som holder tale til Socialdemokraterne. Vi skal nok vende tilbage også lige og høre fra spidskandidaten Jeppe Kofod, som altså nu har fået til opgave at skabe en direkte flyforbindelse mellem Rønne og Bruxelles. Det jokede statsministeren i hvert fald med, at det skulle han nok fikse. Han kommer fra Rønne.